Vi skal finde den modstående kateter. Det er den her på vores usynlige trekant, som vi har liggende her. Vi har den hosliggende lige her, og så har vi den modstående her, og så har vi den usynlige hypotenuse her opad. Vi skal finde ud af, hvor højt der er fra gulvet og op til loftet. Og det vi kender indtil videre, det er den hosliggende kateter, som er 1,5 meter. Og så kender vi, hvis du har måler, så kender vi graderne på hypotenusen her, som er 70 grader. Og så gør vi det, at vi siger, vi siger tangens med 70 grader, det giver 2,74. Det ganger vi med 1,5, som er den hosliggende kateter. Og så har vi resultatet, og det giver 4,07 meter. Det har vi rundt lidt ned, fordi der er det er lidt usikkert med graden. 0,1. Den er 4,01.